¿Qué guarda? ¿Qué guarda? Well, then det er så ved jeg det ikke, fordi jeg kan ikke høre noget, så ja, det var ikke fordi jeg havde nogen sjov punchline med det der, det var faktisk bare lidt random. Ja. Anyways, boys and girls, velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, hvor vi i dag skal lave en må jeg sige F-ord? Er der gået 30 sekunder? Du tror ikke, der er. Jeg lader være med at sige F-ord, så der er pack-opening her på kanalen. Let's go! Som I kan se på skærmen, så har jeg hele 26 packs. Som I ved, jeg plejer altid bare at samle op på en hel masse packs i løbet af ugen. Det har jeg i den grad gjort den her uge også. Og, vent! Det er ikke kun 26 packs, jeg har. Jeg kan også lige claim nogle Division Rivals Rewards, fordi jeg lige nåede her i går at spille de tre, eller få de tre sejre, som man skulle få for at kunne få de her ugenlige præmier. Så lad os se, hvad kan vi få. Det der. Det der, eller det der. Lad os gå med... lad os gå med den her. Tradable. For, nej, ved du hvad? Lad være. Vi tager den her. Flere packs. Why the fuck not? Så har vi 30 pakker, der skal åbnes. Jesus Christ, det er mange pakker. Der er blandt andet det her sindssyge Team of the Week ud med Messi og Kanté på. Men EA har også nu udgivet det her andet Best of Team of the Week, hvor der er en Mbappé på, for eksempel. Og jeg ved ikke engang, hvem fanden der ellers er på, men alle mulige sindssyge. Alt den her nye promo, der er kommet i forbindelse med Black Friday. Så ja, og ikke nok med det. Bare lige for at toppe det hele af, så har jeg lavet den her garanteret hero pack. Hvis vi skal også åbne, vi får legit, vi er garanteret at få en hero her. Så lad os se, om det faktisk bliver noget godt, eller om det bliver noget trash, som det nok ofte bliver. Men ja, som sagt, 30 pakker. Vi skal sådan set bare mere eller mindre flyve igennem dem. Og jeg ved ikke engang, hvor fanden vi skal starte, for jeg aner ikke, hvad jeg har af pakker. Lad os måske starte med nogle af de her små her. De her, ja, de her sjældent spillere plus 75. Lad os bare lige hurtigt få dem overstået. Lort og mere lort. Jeg synes, vi har den her pakke med to spillere, der legit er mellem 75 og 83. Det er bare sådan lidt, nå, ja, okay. Så vi ved jo med garanti, at vi ikke får noget godt her. Det er sådan lidt... Ja, lad os bare komme videre. Okay, nu kører vi. Lad os starte med den her premium guldpakke. Why not? Lad os bare prøve at mixe det lidt op. Selvfølgelig gemmer vi sådan de helt store pakker til allersidst. Men man ved aldrig, hvad man får i sådan en her. I hvert fald ikke noget godt i den her omgang er det. Det må være ham højrebakken fra. Det er den, vi også Clinton Mata. Højrebakken fra Klub Brygge. Og jeg kunne også være forstå, at der kunne ligge noget som helst andet spændende i den her pakke. Og det gør der heller ikke. Lad os prøve de her blandede spillerpakker. Honestly, jeg ser lige, om jeg får noget godt i den her. Hvis jeg ikke får noget godt, så tror jeg egentlig bare lige, at jeg flyver igennem den. Det er ikke fordi, I skal... Øj, okay, never mind. Vi får en walkout. Ja, tak. Det er Lukaku. Wow, jeg sad lige... Jeg sad lige, jeg skulle til at sige. Og lad os nu lige se, fordi hvis vi ikke havde fundet noget godt i den her pakke her, så tror jeg også bare, at jeg havde sådan åbnet de næste pakker, uden at skulle sidde og kommentere over det hver gang. Men tydeligvis, hvis jeg får noget godt her, what the fuck? Sikke en start. Romelu Lukaku, mine damer og herrer. Vi har ham selvfølgelig allerede i klubben i forbindelse med serien. Så derfor rører han op i transferlisten i stedet for. Men det var da. Wow, det var noget på i sådan en blandet spillerpakke, som jeg ikke engang havde regnet, at vi ville få det helt store fra. Okay, fem pakker igennem, og vi har endnu en af dem der. Så lad os se, om vi kan gentage succesen. Lad os opryde det. Jeg har svært ved at forestille mig det, men nu ser vi på det. Og hvis ikke, så kan jeg selvfølgelig heller ikke klage. Oh my days, jeg troede lige et kort øjeblik. Det blev så, at det er Morata, og det er så Iago Aspas. Okay, finish rated, det er stadig decent. Men jeg så lige, der kom de der flares, og jeg tænkte, oh my god, here we go. Og så ja, var den der ikke helt alligevel, men okay, stadigvæk bedre end ingenting i hvert fald. Altså vi har den her lille sjældent guldspillerpakke. Igen, jeg aner ikke rigtig sådan, hvilke pakker der er bedst at starte med. Jeg troede, vi fik en fucking walkout igen. Oh my god, jeg blev baitet igen, for fuck's sake. Det er faktisk noget. Men okay, Manolas, stadigvæk rigtig, rigtig godt. Og også lidt dubletter, vi lige kan sende op på transferlæsen en gang. Så det er faktisk ikke... Jo, det var egentlig, kan vi ikke med der. Det er faktisk ikke så skidt igen. Men ja, som jeg prøver at sige, jeg ved ikke engang rigtig sådan helt præcis... hvad sådan jeg skal åbne, og hvad jeg ikke skal åbne. Fordi jeg føler, jeg har så mange random pakker. Så det er bare sådan lidt med bare sådan at vælge lidt til eller fra. Den eneste, man kan sige, jeg kan selvfølgelig ved, at jeg skal gennem, det er den der Hero Pack. Og den her, ja, den var der heller ikke det helt store ved. Så som sagt, øj, lad kro, se. I mean, hvis jeg pakkede ham bare lige for et par måneder siden, så havde det faktisk været vanvittigt. Jeg tænker måske lige sådan, at vores mål måske skulle være at komme af med mange af de her untradable packs. Så f.eks. de her premium, den her premium jumbo guldspiller. Ved du hvad? Oh shit, vi garanterede en 83 plus i den. Okay, lad os tage den. Vi er jo så garanteret bort, kan man sige. Lad os se, om det bliver endnu bedre. Det bliver ikke en rocker i hvert fald, men okay, vi tager målmanden fra Asna. Det bliver Ben Leno, som faktisk kun er 83 rated, så ja, ikke det helt store rupograf for der i hvert fald. Og med det den sidste untradable pakke, der er en spiller guld pakke, hvor vi får en enkelt sjælden, så jeg har absolut ingen
forventninger til den. Og så igen, jeg når lige for helvede. Jeg når seriøst lige et sekund. I swear to God, jeg når lige at tænke, det der, det er walkout. Og det er bare ikke en walkout. Det er fucking Jordan Pickford. I stedet for, altså... Goddammit! Okay, 14 point nu. Vi er officielt over halvvejs igennem. Og at det har været... Altså, det har ikke været skuffende i... Hvordan... Bro, det er sådan femte pakke i den her pakke eller sådan noget, at jeg gør præcis det samme igen. Jeg bliver lige hype i sekund. Altså det er for meget nu. Det er bare for meget nu. Men ja, altså overordnet set, det har jo... Militao, går han egentlig for noget? Men det gør han ikke engang. Det er sygt. Det er så også bare vildt i sig selv, men okay. Altså, jeg vil sige... Og sådan overordnet set, det har ikke været elendigt, i og med, at vi har sådan set fået Lukaku. Men det kan godt blive bedre endnu. Det der, det var sådan okay, I guess. Selvom Militao, jeg troede virkelig, han gik for noget. Her der får vi et board. Og den her gang, der bliver jeg ikke baitet. Let's go. Det der, det gør faktisk utrolig ondt. Jeg trænede arm og bryst i går, og det var en dårlig dag, jeg gør det der. Det var faktisk virkelig, virkelig, virkelig ondt. Lad os håbe, at EA kan lindre lidt på smerten. Med at give os noget godt i den her pakke. Igen, kun et board. Det bliver... David Silva. Fair play. Jeg har faktisk helt glemt, at han eksisterede. Men der bliver jeg i hvert fald lige med om det. Og med det har vi 6 pakker tilbage nu. Og jeg føler sådan... Når vi har åbnet den her, så har vi 5 pakker tilbage, som alle sammen er sådan... Ret decent packs. Så der forventer jeg dig, at det er nu, vi skal til at steppe op. Igen, det har været sådan okay so far, men så heller ikke bedre end det. Så det er nu. Det er nu, vi skal så til EA. Let's fucking go. Lad os se, hvad de har til os. Lad os starte ud med den her premiumspiller guldpakke. Ganske almindelig 25k pack med en garanteret 80 plus i rating. Det lykkedes mig simpelthen. Det lykkedes lige at ske for mig igen. 3 pakker tilbage. Lad os igen. Vi gemmer helt pakken til allersidst. Så har vi den 100k pack. Som jeg går ud fra den 100k pack. Og så har vi en 35k pack. Største pakke i spillet med minimum en 82 rated. Så igen, mulighed for at få noget godt. Ikke at det er præcis. Det er altid lige det. Vi stopper kun lige ved bordet. Vi når ikke lige helt deroppe ved walkouts. Det er lidt træls. Det er en lille smule træls. Ui, lol, der var lige en inform der. Okay, I mean, han er vel basically bare discard, right? Så ja, yeah. 10k in the bank. Og ja, don't mind if I do. Så er det nu. Det er simpelthen nu. Vi er garanteret en 84 plus, hvis vi siger minimum et board. Og forhåbentlig lidt mere end det også. 100k pack. Den er godt nok untradeable, men det skider vi der på. Bare der ligger noget godt i. Come on, please. EA. Vi tager en walkout. Ja, tak. Og det bliver Keylor Navas. I mean, det er en walkout. Vi tager det da gerne. Men det er ikke lige sådan. Nej, ved du hvad? Det er faktisk okay. Fordi jeg tænker bare, pakken. Jeg kan ikke finde ud af at snakke ordentligt lige pludselig. Oh my god. Pakken er untradable. Så det er sådan lidt. Det er ikke fordi, jeg havde forventet, at jeg kunne få noget, der kunne sælges for mega meget. Anyways, det her det er egentlig bare mere, vi kan sende ham ind i en SBC. Det er faktisk ikke så skidt. Igen, en cheeky Keylor Navas. Vi får faktisk også Jorge Conceal. Det er faktisk virkelig godt. Det er sådan virkelig, virkelig godt. Igen, vi kan ikke sælge ham, hvis vi kunne have været decent. Men han er også bare god at have, hvis vi skal lave et Premier League-hold. Han kan ikke smide ham ind. Easy. Det var faktisk sådan... Lol, vi fik Lukaku igen! Let's fucking go, boys! No fucking way, vi får Lukaku igen! Han ligger bare lige sådan casually chiller over i duplicate. Så det er 2 år på det samme pakke. Det så blev det faktisk, så gik det fra at være sådan en godkendt pakke. Det var faktisk rimelig fucking decent. Det er faktisk utroligt godt. Så skal vi jo så, problemet er nu, at vi skal jo basically sådan af med Lukaku fra Lukaku's Adventure, som har 12 kampe, 15 mål, 1 assist, så vi, nu kommer vi til at miste sådan hans stats, fordi vi skifter ham ud. Det er jo nødt til, fordi vi skal have den non-tradable i klubben i stedet for. Sådan er det, men okay, alligevel, det var faktisk en ret decent pack, det så. Ja, okay, I'll take it. Og sidst, men ikke mindst, mine damer og herrer, vi har hero-packen. Lad os springe ud i den her. Lad os se, hvad vi får. Og det bliver... Ja, okay, hans reaction, det er sådan pretty much min. Nej, ikke rejst op igen, bro. Han rejste op igen. Det er ikke min reaktion. Min reaktion var lidt bare at lægge mig flat ned og sige, tak for i dag, I'm done, I quit. Det var godt nok elendigt. Men to be honest, jeg ved, altså, udover Ginola,
Joe Cole måske. Jeg har ikke rigtig styr på, hvad der er godt at pakke. Vi kan i hvert fald hurtigt benere om, at det her, det var ikke særlig godt. Så ja. Men oh well. Okay, fuck it. Vi bruger basically næsten alle de spillere, vi lige pakkede, til at lave en Team of the Week pack. Vi gør det. Ja, det skulle jeg vist bare lade være med. Oh well, boys and girls, det var altså det for den her pack opening her på kanalen. Faktisk overordnet set rimelig okay, men I ved også bare, at jeg gør det bare for hyggens skyld. Laver alle de her fredags, altid de her fredags på pack openings. Det er bare lidt sjovt, der sker lidt anderledes. Så ja, jeg håber som altid nyt at se videoen. Jeg håber, I fortsat nyder at se de her fredags pack openings. Hvis I gør, hvis det er noget, I gerne vil se mere i fremtiden, så er I velkommen til. Smid et like på videoen, gå ned og kommentere, skriv hvad I synes om det osv. Det vil jeg sætte utrolig stor pris på. Og ja, udover det, så er der altså heller ikke andet at sige. Selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I smider alle sammen. Som sagt, hvis I er nyt videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!